Det er der i den der boks. You know how to use credit cards yet, Nikki? Mommy taught you? Hvad så? Så er vi i Tivoli med Nikki. Vi tænkte, at vi ville tage ud og lave et eller andet med Nikki, så hun også kunne have det sjovt her i sommerferien. Og så er vi taget herind, og så snart vi kom indenfor, så faldt hun i søvn. Så vi er desværre blevet nødt til at sætte os og drikke en dejlig øl i nogle smukke omgivelser. Det er meget sørgeligt. Men når hun vågner, så skal hun prøve nogle små karuseller og nogle andre ting. Karuseller. Det bliver sjovt. Hvad lyder det? Noget mærkeligt. Karuseller. Det hedder det samme på engelsk. Ja. Carousel. Jeg har aldrig hørt det der på engelsk. Carousel? Carousel? Ikke så. Jeg tror, det kommer fra fransk. Fransk? Ja. Vi prøver nogle små ting med hende, nogle af de små forlystelser, som hun godt må, og så tager vi med hende og har det sjovt. Yes. Og prøv vores dejlige udsigt. Og vi var så heldige, har en restaurant og bar her, så vi fik en god start. Men hvor skal vi spise? Steakhouse, ja. Vi skal hen og spise på et steakhouse uden for Tivoli til aftens. Ja. Og så skal Connie have en kæmpe stor bøf, og den skal være blue. Well done. Medium. Det må være medium. Ja. Medium. Okay, jeg prøver medium. Det kan du godt, det kan du så. Ja. Og jeg skal have rare. Blue. Rare. Okay. Rare bliver godt. Men det bliver, jeg tror det bliver lækkert. Vi har aldrig spist der. Nej, vi har aldrig spist der, og vi har aldrig rigtig kommet til at tale om mad på et steakhouse sammen. Et sted, som der primært laver steaks. Steaks, ja. Hej skatte. Ja. Det er et nyt sted. Hvad så? Er det vandet derude, du kigger på? Det er flot. Ja. Vil du gerne gå derover? Ha? Ja. Vil du gå over? Shoo! She's like, where are we now? I agree. I agree. Jeg er enig. Hvad så, Nikki? Er det flot? Ja. Øj, der er så meget vand derude. Det plasker. Du kan godt lide vand nu.